skal være ærlig over for stoffet. Men man kan også have en vis sans for taktik. Nå, det føler sig selv, ellers kan man jo, at taktik, det kommer til at forsøge, der er lidt sig selv, fordi man ikke har tænkt sig, at det her trækker frem. Og så skal man selvfølgelig tænke over, hvad siger modstanderen? Og hvad vil han sige på det her tidspunkt? Og hvad skal jeg så sige? Skal jeg fremhæve forslaget, så jeg ved, at det ikke kommer med, eller skal jeg? The Susans could come in and put here a new bill. Nobody wants the return to violence. Everybody just wants peace. So. Almindelige folk i Nordjylland har ikke noget at gøre med terrorhandlingerne. De ønsker dem ikke. Men der er ikke noget at gøre. Terrorgrupperne holder til i Belfast. De har våben. Og hvis de vil bruge dem, så bruger de dem. Ligegyldigt hvad flertallet af borgere synes. All people like yourself can do is carry on plodding away at work and hoping.